Når Gud han kalder, så gør han det personligt. Han kalder ikke alle, uden han kalder ingen efter en. Så vi skal stå frem for ham. Jeg ved det. Jeg har selv prøvet det i mindste fiber. Guds store kaldelse. Jeg farer selv omkring uden mål og mening. Og vidste intet andet. Til en dag gik på Sejls Torv. Jeg siger, kig på Sejls Torv, men der findes ingen tilfældigheder, ingen fejltagelser, ingen detaljer, som er for ubetydelige for Gud. Alt det i sidste ende bestemte ham, at jeg skal sidde her og eksistere og sige det her til jer. Det var Gud, der førte mig til Sejls Torv, og på Sejls Torv, der bliver omgivet af Guds åndelige noget. Han tog fat lige noget af kærlighed. Der stod en ateist, en stakkels gudløs ideolog, og prædikede ud imod Gud, og råbte ud imod Gud, at han ikke kunne tro på en Gud, som siger, at man skal have sin far og sin mor. At man skal have sin far og sin mor. Jeg tænkte, det kan Jesus ikke have sagt. Og jeg tænkte, jeg må undersøge, om Jesus har sagt sådan, at du skal have din far og din mor. Det lyder ikke som den Jesus, jeg har hørt om. Jeg havde ingen bibel, men næste dag gik jeg på biblioteket, så snart de åbnede, og der slår op på Lukas 14, vers 26. Og der står virkelig, at du må have din far og din mor, for ellers kan du ikke helt være med lærling og følge mig. Men det, som Jesus han mener, det er, at du må holde dig til ham. Og når han kalder, må du forlade alt, som om du er blevet vanvittig, og i den tid afstår for alt, som binder dig. Men det betyder ikke, at du ikke skal følge kærlighed til dine forældre, men at den kærlighed, den udgår fra Jesus og intet andet. Ikke det jordiske, ikke slægtning, ikke din nære, men kun ud for ham, som er Guds søn. Det koster det, Jesus siger. Det koster. Men der findes ingen anden vej. Derfor må jeg også slippe på alt, jeg har, for at takke ham og ikke kunne følge ham. Tak for din store nåde, Herre Jesus. Tak for Golgata, Herre Jesus. Tak for lammets blod, Herre Jesus. Tak, min frelser, min Gud.